Kim, nu har vi jo handlet sammen på Kampen-aktioner de sidste 10 år, men hvad er det egentlig, der er sket her? Det skal jeg fortælle om. Det var en vild oplevelse. Jeg fik en rigtig god start, kom godt afsted, godt på fart på, og det jeg oplever, det er, at først hjelmen kommer op i den højde, topstykket rammer hjelmen, og så omspændte flammer. Det næste, der sker, det er at løsne selen og springe ud af trækker. Er fliegt komplett auseinander, Patty Moose. Det her er stumperne, der er samlet op på banen efter uheldet. Motorhjelmen har fået det her skade ved, at topstykket ramte hjelmen, og hjelmen løftede nok en halv meter. Det her er motorskærmen, som har sættet på traktorens venstre side. Den har sættet lige her. Det her det er så toppen af motorblokken med topstykket på og forringerne. Det vi ser her, det er bunden af motorblokken, som simpelthen er flækket midt på, som vejer 330 kilo. Ja, Kim, hvad er det egentlig, vi står ved her? Der står vi med en IH traktormotor med 4.500 heste, som ikke virker mere. Eller... Ja, altså den er jo faktisk sprunget helt i luften, er det ikke korrekt? Det er helt smart. Kim, som du siger, så bliver det jo en dyr omgang at lave det her. Tror du, det kunne være en idé, at vi lavede sådan en støtteaktion på Kampen-aktioner, hvor vi solgte nogle af de dele, som der er sprunget i luften herfra? Det synes jeg lyder som en rigtig god idé. Jamen, vi vil i hvert fald gerne støtte op om det fra Kampen-aktionens side. Det sætter jeg meget pris på. Første, anden og tredje gang.